Mit navn er Heidi Macavoy. Jeg angriber for Hufflepuff. Denne udfordring drejer sig om taklinger og om at skyde på mål. Dette er en mand-mod-mand udfordring mellem en af dine angribere og et spøgelse. Edgar Cloggs er den spøgelse, der har huseret på Quidditch-banen lige så længe nogen kan huske. Edgar var tydeligvis en rigtig god Quidditch-spiller i sin velmagtsdage, og han kommer til at flyve rundt på banen med trumleren, mens han undviger din angriber. Udfordringens mål er at takle Edgar, snuppe trumleren fra ham og kaste den gennem en af målringen. Edgar vil selvfølgelig ikke kun prøve at forhindre din angriber i at få fat i trumleren, men også prøve at forhindre dig i at score. Undskyld, jeg forstyrrer. Glem ikke. Tryk på action-knappen for at takle og skyde-knappen, når du er i nærheden af målringene. Prøv så godt du kan. Du har slået holdrekorden.